Hej, formålet med videoen her det er lige at vise lidt om den udvikling, der sker vedrørende droner og flyvesikkerhed, og hvor vigtigt det er, at man holder sin software opdateret. Så vi går til biddet, og jeg har selv sådan en drone, en DJI Phantom 2 drone, som jeg skal have opdateret. Så det prøver vi lige at se på her. Vi skal lige i gang med at opgradere vores Phantom, så vi starter med at stille den her. Og så tager man et kabel og sætter den til computeren. Når man opgraderer helikopteren her, så er det vigtigt, at man sørger for, at der ingen propeller er på, hvis det er sådan, at den pludselig starter op og så videre. Så vi med almindelig USB-kabel sætter vi lige computeren her, så den er tilsluttet. Sådan. Så har vi den på plads, og inden vi starter, der er det vigtigt, at vi gør det, som vi plejer. Nemlig at vi tager fjernbetjeningen og sætter på on her. Så er den startet, og så tænder man så Phantom her om bagpå, ved at den trykker her. Så starter den op helt normalt. Så er der helt forbindelse her, og så er vi klar til at gå ind og kontrollere selve softwaren, som det nu skal være. Og så vi har fået sat helikopteren til computeren via USB, så er det tid, at vi skal starte vores software her, og der klikker jeg på den og siger OK. Den starter så softwaren op, hvor jeg så kan se de forskellige ting. Jeg starter med at fortælle mig lidt om, hvad er der af upgrades, og der kan jeg se, at den nye version, den hedder version 3.2. Jeg tror, de har lavet det lidt forkert, men der er det nemmere at gå hen her i upgrade, og så kigge på, hvad er den seneste version, og hvad har jeg. I min drone, der har jeg version 3.02 til main controlleren, og vi kan se hernede til, der er andre ting hernede, der er no updates, og vi kan se, at det hele er opdateret, som det skal. Så det er fint. Så jeg går tilbage her til mit view, og der har jeg så mine forskellige ting her. Det er en quad rotor helikopter, og jeg kan prøve at bevæge kontrollerne her, så kan vi se, at de kører rundt her. De skal selvfølgelig stå på 0, når de ikke bliver brugt. Vi kan se, at min fail safe mode, eller method, det er go mode and landing. Jeg har sat Intelligent Orientation Control til on, og det er altså nogle funktioner, som man først skal bruge, når man er fortrolig med helikopteren. Hvis vi går ind i Basic her, så kan vi se igen her, der har vi selve transmitteren, og der kan vi se her, at hvis vi bevæger kontrollerne igen, så igen skal de kalibrere og stå på 0, så det gør man. Så har vi til at styre kameraet, der har vi sådan en kanal her, og den kan så gøre, at kameraet er level eller filmer lodret ned. Så har jeg den, der hedder X2. Det er den her oppe, og det er Intelligent Orientation Control, den vender vi lige tilbage til, og det gør vi også med den her. Det er min switch til højre på fjernbetjeningen, når den er helt fremstående i GPS mode, når den er i midten i attitude mode, og endelig i fail-safe mode. GPS mode, der hjælper satellitterne med at holde position, hvis den har 6 satellitter eller mere. Den kan have op til 9. Så kan den sætte sit hår i en bestemt højde, og så holder den det. I attitude mode, så er det udelukkende fjernbetjeningskontroller, der styrer helikopteren. Og hvis jeg kører den i fail-safe, jamen så flyver den op i tunet, så er der flyver tilbage til mig, afhængig af hvad jeg har stillet det til. Og alt det der med, hvordan det fungerer, det kan man stille herovre i Advanced. Når vi starter her i Failsafe Settings, der kan man vælge mellem landing, altså at den lander på stedet. Og Failsafe, det er når den mister kontakten til fjernbetjeningen, så vil den reagere ved at lande på stedet. Men jeg vil gerne have den til at komme hen til mig. Så go home med landing, det vil sige, at den kommer hen og retur til mig og lander der. Intelligent Orientation Control er så det næste, vi har her. Og det er switchen til venstre på fjernbetjeningen, øverst op til venstre.
Den kan man have i off, i course lock, og det vil sige, at så uanset hvordan man manøvrerer, så vil helikopteren ikke dreje omkring sig selv, altså ingen jord. Og i home lock, der vil den pege mod fjernbetjeningen, og det vil sige, at man kan lave en cirkel rundt omkring sig selv faktisk. Den vil hele tiden forsøge at holde retningen mod fjernbetjeningen. Så har vi lidt information om batteriet. Vi kan se her, at jeg har 73% tilbage, og jeg har afladt det 6 gange, det her batteri, og der er lidt andre informationer. Gimbal, det er lidt informationer vedrørende det gyrophæng, der er til kameraet. Hvis jeg sætter den i first person view mode, jamen så vil den følge helikopteren, og det vil sige, at når jeg krænger, så vil billedet også lægge sig ned. Hvis jeg tager den af, så vil gyroen sørge for, at kameraet det er level, selvom man manøvrerer med helikopteren, hvis man kan se det på den måde. Med hensyn til flyvesikkerhed, så er der kommet noget nyt her, og det er for eksempel, at jeg kan stille, hvor langt må den flyve væk fra mig. Og max radius er 1600 meter, og herover der kan jeg stille max højde, for eksempel til 400 meter. Og så sætte det sådan, reglerne i Danmark er altså 100 meter, så derfor sætter jeg den til 100 meter, og taster return, så kan den max flyve 100 meter over det punkt, hvor jeg har startet helikopteren. Så er der med hensyn til flyvningen af lufthavne, der er der kategori A lufthavne og kategori B lufthavne. A det er internationale lufthavne, og B det er provinslufthavne, hvis man kan sige det sådan. Og der er forskellige afstande osv. Hvis det er sådan, at den står på jorden og bliver tændt inde i det røde område, så kan den ikke flyve op i luften. Hvis den kommer udefra og flyver ind i det røde, så lander den på stedet. Eller den descender ned i et område, hvor jeg kan flyve udenfor igen. Man får en advarsel, når man kommer ind i det grønne område. Og når den så kommer ind i det røde område, så lander den simpelthen. Så på den måde bidrager programmeringen i helikopteren til flyvesikkerheden. Det afslutter det her, og hvis man skal skifte mellem den avancerede mode til at operere helikopteren, som er NASA M, det der jeg kører i her, så kan man skifte til Phantom mode, så er der ikke så mange options længere, men og man skal være en del fortrolig med helikopteren, før man kører over i NASA M mode. Det anbefales. Så det afslutter den her demonstration.